Så. Flot billede. Tak skal du have. Nå, jeg tror lige her. Vi var lige væk på gaten. Nej, ikke den her, det er en bowler. Det er bowler. Ja. Ellers er det gamle biler. Ja. Det er mobilbilledet. Og jeg får lov til at køre tohjulet motorkøretøj på vejen. Uden hjælpemotor. Det kan være den. Jeg har jo flere. Hvad siger du så? Tak skal du have. Midlertidigt står der. Det er det, man får, når man har været oppe til køreprøven. Det står for 14 dage. Er den udløb? Nej, 19 dage. 19 dage. Jeg har jo indtil 2 kørebeviser. Du må komme Ja, på det har man jo. Jeg skal have kørebevis hver. Det var det. Ja, fordi jeg bliver 80. Det er jeg sgu glad for mig på. Tak skal du skal have. Det har du fandme. Okay, men fint. Og jeg har også recept. Og så står Carlson der i, du. Det er Carlson, Ja, nu. Fine. Der kan ikke være plads til det hele. Hvor blev han af min hjemmesmand? Han løb. Det må jeg klare. Jeg kan. De vil få herinde. Kom over. Nå, det er penge til. De sidder derovre. Der er flere.
Nøgengamforeningens vegne vil jeg gerne byde velkommen til alle, der her vil være med til at festligholde vores 25-års jubilæum. Mit håb er, at det sammenhold, der har varet så mange år, stadig vil bestå. Vi er i dag forsamlet for at markere, at vi stadig ønsker, at det ikke må blive glemt, det som vi kæmpede for i de 5 år. I anledning af 25-årsdagen har vi tænkt os at overrække ærestatuetten til Niels Otto Køster, der har været med fra foreningens start og har stået for det historiske arbejde og desuden har været vores sekretær. Da Niels Otto til lige den 8. maj fyldte 75 år, fandt bestyrelsen, at han opfyldte alle betingelser for at modtage statuetten. Derfor vil jeg gerne bede Niels Otto komme herop og få statuetten. Tillykke også. Det var en glæde overraskelse. Det er for mig en stor ære og glæde at modtage vores ærestatuette. Jeg synes ikke, jeg i og så har fortjent det, fordi det har jo kun været min pligt at arbejde for Nøgengamforeningen, og jeg har jo altid fået støtte fra bestyrelsen i mit arbejde. Jeg håber, at I alle sammen med mig vil holde ud og slutte op om Nøgengamforeningen, når vi har nogle arrangementer. Tak. Så Nøgengamforeningen står for. Det er jo klart, at hvis jeg kender jer ret, så nej, siger jo ikke med det. Så er baren åben, og man kan gå hen og købe. Man kan købe plads, og man kan købe glas. Og jeg ved ikke, om jeg nu er ret, hvis de dækker et ekstra bord. Må sige lidt mere. Så kan vi lige så godt tage det, som vi skulle tale om vores tur i morgen. I morgen tidlig. De fleste. Nu er forvejen spist. Der er ryddet af. Nu vil jeg gerne tillade mig at præsentere aftenens festtaler. Og det er Carl Salling Møller. Han kommer nu herop, og der vil gå et lille stykke tid. Tag godt imod ham, venner. Jeg er lidt ked af, at man har brugt ordet festtale, netop en lejlighed for det. Men jeg skal ikke lægge skjul på, at det er med stor glæde, at jeg modtog opfordringen til at tale her i aften. Men det er så sandelig også blandet med en smule angst for dette ærefulde værv. Jeg skal være mig, ellers så kan jeg gøre det slik her. Ja, her. Fordi, hvad kan jeg bibringe en forsamling så denne af berigende ord, eller af nyt? Intet. Jeg ved det, og jeg afstår lige med det samme. Da jeg i skrivende stund lavede dette, der faldt mit blik ud på de vorgrønne marker, hvor græsset allerede stod højt, og hvor de blæsthærdede bygspirer allerede strakte sig mere end 10 cm imod den blå himmel. Horisonten den blev brudt af den beskyttende grænskov, som tog af for norden og søndenvinden, og om morgenen, der havde fasankokken sammen med sine høner, havde allerede indtaget deres morgenmad på vores lille foderbræt i den lille have. Og der havde så galt også gået en rev listigt igennem vores nyplantning.
Naturen, den var i pagt med sig selv. Der hørtes ikke andre lyde end dem, som den selv frembringer. Vinden den suste en anelse i trætoppen, og den pib lidt i møllingen, mens solen den overvågede, at alt gik rigtigt til i denne smukke maj-forårsmorgen. Og netop denne måned, maj, der vækker så mange varme minder, blandt andet os, som er til stede her i dag. Det var måneden, som bragte os friheden og glæden i 1945, men også sorgen og savnet fik det til at busse og brænde langt ind i sjælen ved tanken om dem, som vi måtte efterlade. De, som gav det allerbedste, de havde netop deres liv. I det helvede, som vi blev befriet fra og kunne vende hjem som frie kvinder og mænd. Det tjener ikke noget formål i en kreds som denne og begynder at rippe op i alt det forfærdelige. Vi kender det. Vi kender det alt for godt. Vi har mærket det på vores krop. Det bor inde i os. Vi kan ikke rive det ud. Netop dette, at vi måtte gemme alle disse grufulde minder og oplevelser inde i os selv, det skabte en form for ensomhed. Og det blev vel også en belastning for vores familier. Og da det indså en kreds af brave kammerater, vi havde et behov for at være sammen med mennesker, stunder, som havde de samme indstemte følelser, som det var svært at få udløsning for blandt mennesker, som ikke havde oplevet det samme. Resultatet det blev, at man lørdag den 26. maj 1962 samledes i Admiral Gedes gård, og en 17-mand stor bestyrelse dannede Landsforeningen af korsetfanger fra Nangang. De 17, det var formanden Holger Runge, Jørgen Barfod, Albert Bertelsen, Alex Bennebal, Damgaard, Viggo Hansen, Jakob Jensen, Bernd Johansen, Erik Lammer, Jørgen Lind, Børge Emil Petersen, Mogens Petersen, Rolf Frikhoff, Emil Theisen, Paul Thyssen, Arne Zachariasen og Niels Otto Køs. Og så foruden de nævnte, der var både Morten Rue og Benjamin Mørk til stede, og det står uden for min vide, hvorfor ikke disse to også blev indvalgt i den i forvejen meget stor bestyrelse. Men jeg synes, der er grund til at nævne, at der stadigvæk i denne bestyrelse, denne meget store bestyrelse, som man jo der klogeligt fandt, at den skulle reduceres, at der har vi gamle og gode kammerater siden det dag i dag. Vi har primært vores sekretær og Køster, som jeg synes også vi rimeligt og pænt og helt fortjent har hedret her i aften. Han var med dengang. Mogens Pedersen var også med. Og vores næstformand, Jørgen Lind, var også med, og de er alle til stede her i aften. Og Damgaard, som ikke er her, han er stadig i bestyrelsen. Og foruden de før nævnte, så har vi også glæden i aften at se Alex Bennebal og Henning Theis. Og det er jo en glæde, at så mange, som dengang fik den idé, at de stadig bakker os op i alle måder. Formålet var primært, foruden det førnævnte, at sammen med den internationale Nøgengarnforening at etablere et værdigt mindesmærke for de 55.000, der omkom Vernichtung durch Arbeit. Forhistorien er, at 15 af vores gode, gamle Neuengamme-kammerater havde opfordret os til at mødes til en international træf i Hamburg og Neuengamme sammen med 28 andre nationer i tiden 7. til 9. maj 1960 for at markere 15-året fra lejrens befrielse. Og ved denne lejlighed mødtes mange kammerater
fra den gang, første gang. Og mange blev her klar over, at det var nødvendigt, at vi holdt sammen. Ikke blot for at pleje hinanden, men for at støtte hinanden og markere disse synspunkter, det vi stod for i fortid, i nutid og i fremtid. Allerede 2,5 år efter foreningens tilblivelse var det første mål nået. Sammen med vores udenlandske fangekammerater fra Nøgengamle kunne vi igen søndag den 7. november 1955 samles for at overvære, at præsidenten for Hamburgs senatsbürgermeister, Dr. Herbert Weizmann, og i franske det ikke godt, men han hed Jean-Henri Dolidia, politisk fra Paris, og han var formand for Amical International Donation. Og der kunne vi indvie det eneste gribende og meget smukke gedenkstede Nøgengamle. Der blev knust mange en tårer ved den lejlighed. Tankerne, de gik tilbage til dem, som aldrig kom tilbage levende fra dette uhyggelige sted. Det tunge sind, de understregedes yderligere af de regngrå og regntunge november skyer på denne novemberdag. En af disse dage, som vi kendte så godt, og som vi havde oplevet så mange af. Det var også her, at vi måtte arbejde på den nazistiske våbenindustri, Messer, Jastram, Motoren, Walterwerket, Deutsche Erdung, Steinwerken, Klinkerværker, og alle disse virksomheder gjorde store forretninger gennem Vernichtungsdurchs arbejde. Kassettlager Nøgengamles regning til kunden så således ud. Vi var ikke mennesker. Blot kreaturer, en vare, som man handlede med. Men hør nu bare her, hvor meget de var værd. Daglig udgift per hæftling, Reichsmark 6. Daglig udgift til kost, Reichsmark 0, 6. Til beklædning, Reichsmark 010. Og daglig fortjeneste til lejren, Reichsmark 5 mark 30. Den teoretiske gennemsnitsalder, den var beregnet til 19 måneder for en almindelig hæftling. Og så kan vi jo gøre regnstykket op for 9 måneder, det var 270 dage, gange 5 Reichsmark og 30. Altså tjente lejren for os i 9 måneder 1431 Reichsmark på hæftning. De solgte, så længe det varede, det eneste vi ejede, vores liv. Men midt i alt denne ondskab kunne der komme episoder, der beviste os, at der også i datidens Tyskland fandtes mennesker, der længtes mod freden og friheden. Jeg oplevede det engang i oktober 1944. En ganske ubetydelig hændelse, hvor jeg mødte et menneske, en gammel grå kone, som måske er skyld i, at jeg ikke en dag i dag hverken bliver nag eller had til nogen. Jeg vil ikke se. Hvem var så den kvinde? Hvad hed hun? Jeg får det aldrig at vide. Hvordan så hun ud? Jeg kan heller ikke huske det. Men hendes handling, den er printet i mit sind, som var det helt i går. Det var en våd og regnkold efterårsvejr, sammen med et par tusind andre fanger, var i færd med at grave tankspærringer cirka 20 km fra Hamburg. Vi var som sædvanligt blevet transporteret fra Nøgengamle i en stamme af almindelige survogne med et lille brugte robotik foran. Og egentlig var det ikke nogen kedelig tur, eller vi var i hvert fald kede af den tur, for vi fik ligesom et lille pust fra den verden, som lå ude om os. Den var så fjern, så fjern, så fjern. Vi så de høstede marker,
haver, som bunede med æbler, som kun ventede på at blive plukket. Stationen, som vi skulle af med, hed, som mange af jer her i dag kender, den hed Orfgarden. Den lå ensomt i et fladt englandskab, ikke langt fra Elben. Og her var der mange store gartnerier, der kom mange mennesker, især kvinder, som de få ordinære tog bragte disse kvinder, og der var ikke mange, som kørte på den side bag. Og det er om en af disse, at min lille historie, den handler. Der førte kun én vej fra denne station. Den gik sydpå og var anlagt på en dæmning. Og det var på østsiden af denne dæmning, vi var beskæftiget med at grave tangspærninger. Sidst på eftermiddagen, der stod vi nær ved vejen og gravede, da der kom en del kvinder, bærende på kurve og tasker. Indeholdende grøntsager og frugt, alt efter hvad de nu havde haft helt til at købe den dag. Pludselig var der en af dem, der ligesom tilfældigt bukkede sig, efter at have haft sin ene hånd nede i tasken. Og lade noget falde til jorden. Stor var min forundring, da der få sted fra det sted, hvor jeg stod, lå 2 æbler. Kvinden, hun havde rettet sig, og var allerede langt væk, som intet var hent, og var helt ude af syne, da jeg tog mod til mig for at samle æblerne op. Dette er min lille historie om konen med æblerne. Denne lille kone havde noget af det i sig, som vi har brug for i dag, nemlig forståelse. Ikke mindst for den forståelse, som vi havde i den fortvivlede situation, hvor vi befandt os. Hun vidste også, fordragelighed, det var nødvendigt, og uden fordragelighed menneskene imellem, der ville vor civilisationen synke i grus. Hun har også vist, at netop hendes folk trængte til fordragelighed om noget jord. For uden disse 2 egenskaber, forståelse og fordragelighed, havde hun en ting mere. Mod. Modet til at trodse. Modet til at risikere noget på grund af nogle hende fuldstændig ukendte mennesker. Og jeg vil sige, at vi må være lykkelige for, at der i denne verden findes mennesker af den type. Med disse ord, så håber jeg har rørt det et eller andet. Det er måske, synes I nok, historie. Men jeg mener altså, det har fuld gyldighed den dag i dag. Og slutlig så vil jeg naturligt ønske vor Nøgengamme Forening tillykke med de 25 år. Et tillykke til os alle sammen, men primært rettet til dem, som tog initiativet, og til dem, som tog over. Tak for jeres ihærdighed, jeres gåpåmod og iver, og tak for alt, hvad I har udrettet i dette kvarte århundrede. Vi har eksisteret som en samlet flok, for det I har gjort, og for det, som I gør for os. Og denne tak, den vil jeg gerne rette til vores nuværende formand, Lille Mørk Jensen, men samtidig i dyb respekt for foreningens første formand, Holger Rome, min bedste ven. Vi har lovet hinanden, I skal aldrig blive glemt. Og dette løfte, det synes jeg, det skal vi også i aften indfri. Til hyldest for dem vil jeg gerne have lov til, som jeg har gjort en gang tidligere, have lov at læse Halvdan Rasmussens smukke digt, tilegnet dem, som blev dernede. Og jeg synes, vi ligesom på en pæn og stilfærdig måde kan ligesom
jeg vil starte, eller jeg vil i hvert fald meget gerne have lov, at vi runder det af, at hvis vi rejser os, så prøver jeg at læse efter bedste evne Halfdan Rasmussens smukke digt om dem, der blev dernede. Tavst bukker livet under, intet kan nå ham her. Hans gruppe blev ikke røbet, nu slår de ham ikke mere. Det stormer i høstens time, det stilner i alt som stred. Hans venner er med i dag. Hans drømme er evigt med. Tak. Ikke over 3 minutter, venner. Man kan også sige meget godt på 3 minutter. Før vi går over til talernes rækkefølge, jeg vil godt sige, at der er allerede nogle stykker. Så pas på ikke at bruge pennen for meget, og så kommer vi ikke til at danse i aften. Jeg vil gerne læse et telegram op, der er kommet i dag. Modtag de hjerteligste lykkeønskninger i dagens anledning. Gode kammerater, på foreningens og egne vegne sætter jeg vor hjerteligste lykkeønskning i anledning af Nøgengammelforeningen 25 års jubilæum med ønsket om alt godt i fremtiden. Samtidig ønsker vi jer et fint stævne og en rigtig god festaften. Foreningen Gestapo-far fra besættelsen ved Solvej Skyts. Så vil jeg gerne først give ordet til en gammel kammerat fra Sachsenhausen-klubben, nemlig Lægteskov, der vil bringe en hilsen til kammeraterne på Nøgengammel. Vil vi gerne have lov til at bringe jer en hjertelig lykkeønskning med jeres forening 25 års bestående. Vi har jo samtidig taget en lille gave med til jer, som vi gerne vil anmode Ville Mørk om at modtage. Jeg kan lige oplyse, at billedet er lavet af en kunstner, en fangekammerat, vi har i Odense, Astrid Blumenså, tidligere håndboldfange. Hun er taget 1387 år, og hun har lige for nylig været i Spanien, og det er et klippeparti fra Nordspanien, hvis vi skal have en. Det er jo en festaften, og det er 25 års jubilæum. Så skal der jo ske noget hen ad vejen. Og derfor har jeg fået en chance, som nok... Og som sidder og græder lidt. Og så kan det ikke undgås, at når jeg går hjem, ja, så græder jeg også lidt. Fordi det tager lidt på en. Men den dag, hvor kendelsen er kommet, den dag, hvor vi kan sige, så nu har vi hævet noget i land, eller den dag, hvor vedkommende kan komme en tur på reparation, der er det en glæde. Det er en glæde at slutte med jer på kontoret, og alle har været ualmindeligt søde ved mig i denne her tid, fordi som det blev sagt, jeg har overtaget 2 kontorchefers job. De har begge været meget venlige, gjort et kæmpe arbejde for Fredsfonden. Jeg vil forsøge at gøre det lige så godt i den tid, vi har tilbage. Den er nok ikke så lang. Så jeg vil slutte med at ønske jer tillykke og held og lykke med jeres samarbejde i mange år endnu, meget længere end Fredsfonden består. Tak.
præsentere Per Madsen. Det er nok ikke nødvendigt med så meget præsentation, men han er her i hvert fald, og her har jeg ham nu. Værsgo, Per. Tak. Allerførst så vil jeg sige vildt tak for, at han sørgede for en ganske bestemt person. Det er forstanderen for Bernd Dolgaard i Hadsund, Bente Petersen, der beder mig hilse, og sige, at efterhånden som folk skal have deres sommerferietur, så er der mange, de skal i hvert fald igennem Jylland. Og så skal de lægge turen igennem Hadsund og komme ind og hilse på. De er altid velkommen til at hilse på Bernd Dolgaard. Kom og se, hvordan vi har det. Det var Bentes besked til mig for præcis 24 timer siden. Så har vi lige haft 10 års jubilæum på Bernd Dolgaard den 5. maj, og det fik nogle avisomtaler. For mindst 10,5 kroner købte jeg Aalborg Stiftstidende, og da det ikke er pænt at læse avis til maden, så lægger jeg den her til fri opnødelse, der kan se. Men det er jo farforfatter dronningen på forsiden selvfølgelig. Ja, nu skal vi ind på noget helt andet. For at se, en toastmaster, han har en opgave, som måske er lidt sværere end mange tror. Han skal faktisk prøve på at samle noget, der egentlig er samlet. Og her i aften behøver man jo egentlig ikke at samle ret meget. Men jeg synes nu alligevel, at jeg godt vil fortælle en lille historie, da jeg nu rejser ind på København og herover. Det er en stor tømmerlager i Canada. Det er søndag, og der møder et nyt hold tømmerhuggere, og det er fransk-canadiere, og de har jo sådan nogle hoveder og sådan noget skæg, og de er jo selvfølgelig over i kantinen, og de får noget bourbon, og de har det jo dejligt. Lige pludselig så får tømmerformanden øje på en lille blat mand, der sidder over i hjørnet. Så går han over til ham, så spørger han ham, hvad skal du lave her? Ja, siger han så. Jeg skal have træ. Træ, siger han så, tømmerformanden. Prøv at kigge ud af vinduet. Der står fyrretræ, det er 27 meter i diameter. Så siger han til ham, kan du hugge det om kul? Ja, siger han så den lille der, det ved jeg ikke rigtigt. Men han lapper jo over i barakken og henter øksen. Og det siger klap, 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 klap. Og så ligger det fyrretræ jo ned. Der kom en lidt anden tone i kantinen der. Arbejdsformanden går over til den lille blege igen der, og så siger han til ham, sig mig engang, hvor har du hugget træer henne? Ned i Sahara, sagde han så. I Sahara? Jamen der er jo ingen træer. Ikke mere, sagde han så. Ikke mere. Der er vant til de store sale, og en gang man behøver en klokke, der ringer. Måske lidt utidigt. Jeg behøver som dårligt nok at sige, at det selskab, hvem det er. Men det er selvfølgelig Dagmar. Dagmar har bedt om ordet, og jeg kan garantere dig for, at Dagmar, der er ingen klokke i aften. Kære venner, ved bordet der bad de mig godt nok om at holde byrde i aften. Men det er altså ikke så nemt at få mig til det. Til gengæld lovede jeg, at jeg skulle nok få en gang studie der med at give jer en opsang. Det har jeg jo samtidig gjort. Når jeg synes, jeg var nødt til at komme her alligevel, så er det fordi, jeg snakkede med Annie til morgen. Og mange af jer ved, hvem Annie er. Og nok synes I måske samtidig, at jeg kan være lidt streng, men hun kan være strengere. Og hun sagde, at én ting gør du i hvert fald, og det er at gå op og sige til alle de skøre mennesker, som jeg ved, du skal være sammen med i aften, at du skal hilse dem mange, mange gange fra deres børn. Det er nok ofte sådan, at de har lidt svært ved at forstå deres egne børn. Det er samtidig, at I tror ikke, de forstår jer. Men jeg skulle hilse og sige, at det gør de. De ved, hvad de skylder jer.
Når så det var overstået, så sagde hun, og så fortalte vi historien om Dirk. Og hvem er Dirk? Ja, det er altså min gudsøn, dem har jeg nogle stykker af. Han er ud af en god tysk slægt, en god antifascistisk slægt. Hans onkel sad i 2000 sammen med Willy. Han kom, eller rettere sagt, han ringede 8 dage før påske, og han har ikke set os i 14 år. Nu synes han gerne vil op og se til os. Han er 18 år i dag. Han kom, og han så, og han sejrede. Det er det gamle udtryk. Det var en herlig knægt, men han var rystet i sit sjæls inderste. Baggrunden, det var, han havde, som den ægte slægtning han er, af den familie, været på udveksling i Australien. Så havde han haft genbesøg af sin derværende vært, altså en ung knægt, som tilfældigvis var jøde. Det havde han ikke skænket en tanke. De var sammen i Nürnberg, Dirk han bor her i nærheden af Nürnberg, og ville så vise sin kammerat, hvor det var, de der havde holdt sine forfærdelige taler og alt sådan noget. Mens de 2 unge mennesker stod der, så kom der 3 unge tyske neonazister og overvandt dem. Det havde rystet denne her unge knægt, for som han sagde, jeg ved godt, der er nogle af de gamle, der ingenting har lært. Men jeg havde ikke regnet med, at mine årgange kunne finde på den slags. Og derfor skal jeg sige, både fra Annie og fra Dirk, det kan ikke hjælpe, at I tror, I har gjort jeres arbejde. I må fortsætte, så længe der er liv i jer, ved at fortælle dem, hvad der er rigtigt her i verden. Tak. Det er i dag sådan, at det er lige ved, at Frihedsbundet bliver likvideret. Der er sådan set næsten lagt beslutning for Frihedsbundets likvidering. Men det vil sige, hvis ikke fangeforeningerne nu tager hånden op af lommerne, så ryger Frihedsbundet. Og det er der vel ingen af os, der er interesseret i. Det er sådan, at der er en klikke i Frihedsbundets bestyrelse, der er interesseret i at likvidere Frihedsbundet. Jeg er ikke så stærkt informeret, så jeg kender deres private meninger. Men der er flere af os, der er til stede, der ved og har på skrift, at dette er sandheden. Altså, vi sidder i dag sådan, så hvis ikke fangeforeningerne nu rejser sig, virkelig rejser sig, ikke med det vi plejer at gøre med et venligt nik, de muligheder de har for at få Frihedsbundet til at vedstå. Men det var slet ikke det, jeg vil sige. Det er noget, jeg er kommet undervejs med til et møde, jeg var for et par dage siden. Det, jeg i virkeligheden havde bedt om ordet for, det var, fordi jeg ville godt have, at vi skulle hædre en mand,
der er til stede her i dag. Ove Laursen har i cirka 20 år været vores fanebærer. Og han har været vores fanebærer både Sjælland, Jylland, Fyn, og man har bare kunnet rejse ham. Og han har altid været genvalgt, som om det var en logisk ting, at Ove Laursen blev genvalgt som fanebærer. Men man har aldrig nogensinde nævnt Ove Laursens navn i officielle ting. Og jeg vil godt bede forsamlingen om at rejse sig og hilse på Ove Laursen efter 20 års fanebærers virksomhed. Ekstra præmie fra de får holdt lyset, du. Du bliver for fremme til kongelige lysanlæg. Må vi røre os? Vi ved det ikke. Vi må tage noget. Hvad er for noget? Og sende en hilsen fra Jens Thomsen, S. Drejer og vores afdelinger i Aarhus og i Randers. Og det var faktisk alt, hvad jeg vil sige. Og så vil jeg gerne have, at vi skal følge den appel op, som Mogens han kom med, for det vil jeg gerne have kommet med, men det er lige meget, hvem der kommer med. Og jeg synes, i allerførste række, så skal vi sørge for, at alle lokale afdelinger følger det op i protest, og så vil vi sørge for, at vores repræsentant i sammenslutningen også vil følge det op. Tak. Og alle sammen, så drejer det sig om mænd, da de har været ude for, hvad de har lidt og alt det der. Men der er sgu ingen, der snakker om alle de koner, der gik herhjem, og tænker på, hvad de har døjet. Hvad de gjorde, de må gå ud og arbejde, de må gå rundt og tjekke på socialkontor og alt, hvad det var dengang. Så da vi kom hjem, så stod vores hjem parat igen, da vi kom hjem. Og det synes jeg, at vi skylder dem tak for. Men der var der sgu ingen, der snakker om i aften. Det er spanske mænds bedrifter. Og jeg synes, at vi skulle udbringe livet for alle de kvinder, der har gjort det. Og jeg vil sætte de på nogle bestemte personer. Vi har en her, fru Bøjlund, og der jeg hørt, hun har fødselsdag i morgen, og det vil synes, det skal være adresseret til hende. Og så synes jeg, vi har en mere, og det er søster fra København, som har gjort et stort arbejde inden for foreningen. Og derfor synes jeg, at de to, de skal have en tak i fællesskab for alle de andre damer, der har været med. Og jeg synes, vi skal udbringe et leve for damerne. Det er det mindste, vi kan gøre. Jeg siger tak for det, de har gjort for os, dengang vi var væk. Skal vi sige, de længe leve! Hurra! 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 Og så er det, drenge! Hurra!
taget sammen. Og efter kvirpart, der synes jeg gjorde det strålende. Og han husker jeg ikke, tror jeg siden 88 år. Så vil jeg gerne give ord til Erik Lorentzen. Nej, han er ikke noget mere. Ja, jeg vil gerne først og fremmest rent personligt sige tak til alle de mange dejlige kammerater, jeg har mødt her i Nordre Gammelforeningen. Jeg har haft mange glade timer sammen med jer, og det håber jeg, at jeg kan fortsætte med et stykke tid nu. Og nu håber jeg, at vi har fået musik i aften. Vi har haft en masse klager, når vi har holdt de andre fester, at der ikke var musik, og de kom til at danse. Og nu håber jeg, at de kommer ud og danse alle sammen. Tak for jer. Nej. Vi er unge, vi skal ikke køre fra os. Nej. Det var jeg. Nej. Der var du ikke med i selskab. Jeg går op ad bakken. Hvad er det, Bjørn? Ja. Jo, det har meget. Ej, det er Det kan du ikke i den der, for eksempel. Det er ikke rart.
Man er jo så god, altså. Det er du vil du have et godt by, så er det altså her, min ven. Det er rektoren. Du kan tro, jeg var trist til måde, at jeg ikke kunne finde dig med din medicin i morgen. Har du en god replik? Hvad? Har du en god replik? Ja, cocktail. Ja, det samme. Jeg kan bruge den der til Morsrød. Du må ikke kalde Hans ud. Jo. Nej. Jo. Han så ser nervøs ud. Nej, jeg er jo ked af det. Hans behøver ikke blive nervøs. Hans er overstået nu. Jeg mener, Hans er overstået. Så kunne du måske begynde at få dem til at lette den del under et fastfood sammen, så man skal lette sig. Jeg går derover nu. Altså, det er ikke noget. Selvfølgelig er det bedst år. Skal stå og rulle sammen? Det var han dem over. Han går og spurgte mig, om jeg er der kinder op på køen. Jeg var skal stå og rulle sammen, så var det lidt over. Det 80 mennesker. Nej, det er 80. Det må det jo være. Hvor så er det Han ligger liggende her. Der er der ro. Ja, det er dem, der er plads inde. Åh, ja, der det var det, der nogle snogen var. Ja, bunde. Hun er ikke nu. Ja, ved du hvad? Det er dejligt det der. Så bliver du... Jeg skal lige skrive jer på. Enten skriver vi noget klart. Jo, så er de godt. Nu skriver jeg så. Ja, ved du hvad? Er du medlem af det her? Det vil sige, du har talt for jo. Du skal bare overføre. Nej, så er jeg blevet stående. Er der skrevet? Ja, det gør det jo ikke. Men du har faktisk... Jeg så listen. Det kan jeg høre. Ej, jeg vil have det over. Ja, det betyder ikke noget. Nu skal I så se at blive færdige, jo. Der er dem, der skal kones, og det er mit. Inga og Børge Karlsson. Hvad står der? Hørvinge Jenny Hørvinge 49. År. 60 år. Ja. Og så må du have min fødselsdag. Ja, men altså... Ja, det var
Men Willy, jeg skal lade kur det var dejligt at sige.